Hej så folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som det er, der er Mr. Forsing. Godmorgen. Godmorgen. Vi skal spille noget Feed the Beast Infinity. Ja, okay. Podomatic, ikke? Og sidste gang, der fik vi gjort det her færdigt, og det betyder, at vi faktisk bare står og laver energi. Takket være en note herinde, som står og høster cobblestone, der så putter cobblestone ind i en recycler. Og når det så bliver til scrap, som I så lige der, så ryger det over i generatoren her. Den forbrænder det og putter EU'et herover. Det er skismart. Vi har 30.000 nu. Det er nice. Så derfor så skal jeg have lavet en macerator, og den skal jeg have bygget lige her omkring et eller andet sted. Så det bliver ski godt. Hej. Nej, hej Potter. Er du også? Ja, hej Potter. Når han gammel vil snakke, så kan vi andre snakke. Wow. Ja, hvor fanden? Hey, må jeg få min Tesla igen, by the way? Nå, det var ikke en gave. det er en stikker og en jern. Hvor fanden er du, hey? Der. Hvor er du hen? Wow. Jeg løb ned til dig. Bare kast ud af dig. Kast dig bare med værktøjet. Bum, mand. Sådan. Nå, jeg skal bruge en masse jern. Det har vi over i... Ja, lige her. Og jeg er i gang med at bygge udvide, og jeg er faktisk næsten færdig. Bygningen er ikke så pæn, den er meget firkantet, og den hænger faktisk lidt over jorden og sådan noget. Det er ikke så fedt. Er det ikke? Nej, det er sgu ikke... Det lærte jeg engang af en kære kattemand, at det skal fandme ikke bygge bygninger, der hænger over jorden. Nej, det skal du sgu ikke. Så det... Men lige nu, der skal den sgu bare lige gøre det. Og så skal jeg finde ud af, hvad jeg gør med den her mine, fordi den er midt i det hele lige pludselig. Så jeg tænker faktisk lidt, at jeg laver drawbridges, så laver jeg sådan en knap, hvor man så lige kan åbne for den. Det kunne være lækkert, men det kan jeg ikke lige nu. Eller vent lidt. Eller vent. Har jeg nok til det? Sådan der. Jeg har faktisk nok til at lave det. Det skulle sgu da fedt. Det ved jeg ikke. Hvad? Du skal bruge en arm. Og så skal jeg bruge kover, wow. Har vi kover? Det har vi en masse af. Det ligger over i... Ja, jeg har fundet det. Hvad fanden fik jeg lavet der? My god. Og jeg høster bare alt det... Det var en tid lækre ting, som Potter han bare brugte flere timer på. På den tidspunkt skal jeg lave mig en pickaxe med Fortune. Det kan man jo i Tinkers Construct. Jeg har allerede lavet... Min Fortune er ved at gå i stykker. Kan jeg reparere den på nogen måde? Det kan du ikke, nej. Kan jeg ikke? Den kan du ikke reparere, nej. Hvorfor kan ikke det? Det har de ikke tænkt på, at der også kunne gøre det. Fuck, er det klam, mand. Men du kan lave en maskine, der gør det på samme på den tidspunkt. Der aldrig går den, død. Ja, den hedder en... Sådan en skal plate bender, tror jeg, helt sikkert. Du laver plader med den, ikke? Ja. Så hedder den så meget en plate bender. Okay, super. Så meget. Så meget hedder den plate bender. Jeg har spillet jo før tiden, der spillede med Greg Tech, og det er det der med, at der gør alting sværere. Det er forfærdeligt. Det har vi så ikke puttet på den gang. Og det er fandme forfærdeligt. Ja, det er et eller andet mod, det ikke arbejder helt så godt med. Ej, hvorfor skal jeg helt derop hver gang? Fuck, hvor er det nederen. Jeg skal tage... Det kan godt være, at... Åh, det bliver noget pisse, det her. Jeg har nu stillet de her barrels meget, meget, meget dumt. Meget dumt. Kan man flytte? Please, please. Yes! Yes! Man kan fucking flytte dem. Hvad den er. My goodness. Det er nice, det der. Hops. Hops. Nu skal vi have snaps. Sådan der. Fordi så tænker jeg nemlig, at jeg vil lave... Et parkourmolle, mand. Wow. En indgang, der ser sådan her ud. Og der er selvfølgelig lige nok, mand. Det er nice. Og så skal vi have to ud af væggen her. Og op. Ikke der. Ikke der. Sådan der. Så det bliver faktisk bare to byggeepisoder for mig. Sådan her. Ja, to og byggeepisoder. Jeg har bygget mit udviden. Ej, det er pissigt her, det her. Det passer ikke for en skid, det her måde. Fuck, jeg er meget lort allerede. man... bygger hurtigt sit inventar op. Nej, det gør man altså. Det er helt åndssvagt. Og det er næsten kun i ved det fitibis, man gør det. Hvad er det, jeg sidder og laver lige nu? Wow. Nej, det er fandme også i normal Minecraft for mig. Der er bare ikke så mange forskellige ting. okay. Valpoint. Her har du fandme bygning til. Hvad er det, jeg laver? Der. Sådan der. Og så står der en, og så skal der være der. Og så står der en, så skal der være der, og så står der en, så skal der være der. Det passer. Fucking idiot. Det passer, hvis jeg bare kunne tælle ordentligt. Altså. Bare kunne lære at tælle. Men der var jo nu vist på, at der ikke set, at dumpede matematik på gymnasiet. Ej, det på dig. Ej. Ej.
Så fik jeg så 10 i engelsk og dansk. Så var det. Ja, men det var ikke matematik, jo. Nej. Nå, så skal vi lave sådan en electronic circuit her. Det bliver skigodt. Det bliver pissegodt. Nå, når du er færdig med masse, når du er færdig med alt det basic, så laver en træform. Ja, det kan vi godt. Men der, det kommer sgu til at gå noget tid, tror jeg. Ja, ja, ja. Hvad siger vi, hvad siger vi, hvad siger vi? Ring iron plate. Vi siger, at jeg skal bruge sten. Det er det, vi siger. Det er det, det er det, jo, det var en iron plate. Super. Så hvis jeg lige... Har jeg bygget alt op, som jeg skal bruge her? Ikke helt. Ikke helt. Åh, oh, nice. Up til. Åh, jeg elsker en toy tricks. Sådan der. Ej, det skulle lige noget af det her bygningsværk her. Skal bare opgraderes med... Sådan der, og sådan der, og har vi noget flint? Det har vi. Så der var den. 10 flint. Ligger og blinker her. Hvor ligger den? Den ligger kiste. Hvad? Den ligger og blinker, den kiste er åben. Hvad for en? Nå, derhen. Og hvorhen, siger du? Ligger og blinker. Jo, ja. Super. Men det siger han. Cobblestone, det har jeg selvfølgelig lige smidt af, jo. Ja, det har jeg så glad på mig. Jeg skal faktisk bruge det hele. Wow. Sorry. Jamen, det er bare det, jeg er træt af. Jeg har lige læsset det af. Okay, det kan jeg godt forstå. Sådan, nu har vi 41 logs. Eller det havde jeg måske, ikke? Næh. Jo, det havde jeg. Wow. Sådan der. Nu fik jeg den sangen i hovedet. Pisse fedt. Var det ikke Cobblestone, det skulle bruge? Jo, det var så. Haha. Hahaha. Jamen, jeg elsker bare, når jeg er ret i det her. I noget, jeg ikke har forstand på. Det kan jeg så godt forstå. Ui, shit. Så forsvandt gulvet, sgu. Der, og der, og der, der, og tre af dem her. Nej, det var sgu ikke rigtigt. Det fede ved, at vi bygger to forskellige huse, Gavsmål, det er også, hvis jeg nu optager en episode, hvor du ikke er med, basic, så rører jeg bare ikke din bygning. Hvorfor kan jeg ikke lave den her? Nå, det er fordi, det er marble, jeg er på det. Wow, Molle, jeg kan ikke engang se forskel på en marble og en fucking machine block. Flot. Åh, sorry, det er, fordi, jeg sidder der og kaster ting. Så skal vi, hop en gang. Så skal jeg have bygget noget af det der, sådan... Hey, hop rubber. Jeg kan fandme godt lide. Jeg kan godt lide det her, Molle. Jeg kan godt lide den her Let's Play. Jamen, det er pisse hyggeligt. Det er pisse hyggeligt. Fandme også lang tid siden, vi er sådan her optaget noget sammen, faktisk. Skal jeg bygge den her, så slipper jeg faktisk for at lave det. Det kan være, vi skal bygge kirken, nu når vi er i gang. Du har sådan en kirke, vi bygger til at starte med. Wow. Men nu har vi jo tools, nu har vi jo maskiner, der kan hjælpe os. Det er en lidt kedelig del. Så kan vi faktisk bare gøre sådan. Der er faktisk en maskine i Buildcraft, der gør, at du kan lave et blueprint. Så du kan faktisk lave en hel side af kirken, og så bare sige, hop. Er det rigtigt? Nu bygger du lige, ja. Ja. Yeah. Sådan der. Might, might, might bear. Skal jeg lige have F7 op her engang? Sådan der. Så skal den sådan set bare gå nedenunder her. Lad os se, vi gør det sådan her. Vi... Pis. Hvorfor kan jeg ikke hoppe op her? Hvorfor kan jeg ikke hoppe op her? Det er da åndssvagt. Fuck, det er åndssvagt. Fuck, det er åndssvagt. So cute you are. So cute. Nu glemte jeg, hvad jeg var i gang med. Wow. Hendes cuteness, han... wow, Potter. Der. Det jeg var i gang med. Jeg skal skifte dem ud, fordi mega grimme er nødt til. Bare ikke have, det ligger hernede. Det kan jeg bare ikke. Jeg kan ikke have det. Jeg kan ikke have det. Ej, wow. Når vi laver... ME-system, ikke? Så i princippet laver, at du har et ME-system, jeg har et ME-system, så har vi et by-ME-system, så man kan se det hele. Det kunne være fucking lækker. Det kunne faktisk være rimelig cool. Jeg tror da, man ved, hvad man laver. Så! Sådan der. Ny bygning. GG. Jeg kom til at lave hul her. Wow. Nu skal jeg selvfølgelig lige have fikset det her. Sådan der, så skal vi være herned på et eller andet plan. Wow. Hvad der? Nå. Det jeg så skal have gjort, det er, at jeg skal tømme mit inventory i en anden kiste, bare... Der var tre kiste der, jeg kunne gøre. Så skal vi bare lige have noget mere rubber. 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 Wow, vi har kun til en mere.
Har han overhovedet noget at lave mere? Det tror jeg sgu ikke engang. Han kan ikke følge med mig nu. Ej. Min robotræer. Kan han ikke følge med dig længere? Nope. Yeah. Så nu står jeg og mangler rubber lige nu. Oh. Ja, de er ikke engang på, de har tomme, så jeg kan ikke engang, spørge, om de har noget. Men vi har slet ingenting. Nej, altså vi, jeg har slet ikke prøvet at blive rubber, fordi jeg selv skal bruge det. Nej, nemlig. Ja, det er lidt dumt. Det er noget, det er der sgu ikke noget way. Jeg tager måske lige min toilet. Hvad med rubber og træloks? Kan man ikke hive noget? Jo, så skal du bruge et ekstrakt. Ja, jeg tænkte, det fandme nok. Jeg tænkte fandme, den skal jeg jo ikke have lavet i før om lang tid, jo. Wow, det ser så nice ud, det her. Min bygning, eller? Ja, det bliver skig godt, det her. Jeg kan godt lide det her med søjlerne her, det. Ja, jeg begyndte sådan at... Man skal ikke bygge kun med én ting, man skal sådan break det lidt. Mm. Ellers så bliver det kedeligt. Man skal også bare passe på, man ikke og sådan overpynter det, kan man sige. Ja, man skal lade være med at bruge for mange farver, i hvert fald. Det er nu studerer jeg multimediedesign, der er en fin mand, der har sagt, at man skal lade være med at bruge mere end tre farver. Er det rigtigt? Ja. Nå, det her rum bliver så alle mine maskiner. Og alle, det mine maskiner alle mine maskiner. Alle mine maskiner. Så hvis vi starter to væk fra væggen og kører ind her, og stiller vi op på præcis samme måde, som vi gjorde lige før. Og... Hey, Molle. Kommer bare løg med dig. Ja, altså, jeg går bare og venter på, at de der fucking træer der, de tager sig fucking sammen. Nå. Fordi at de ved åbenbart ikke, hvad det vil sige at arbejde på akkord der. What you doing? Lidt noget lort. Men jeg tror sgu også, tiden er ved at være gået. Det tror sgu også, nærmere. Så jeg håber ikke på, at det var midt i det hele, og de stoppede dig. Nej, jeg er faktisk færdig med bygningen, jeg har flyttet maskinen, nu skal jeg bare spørge, så strømmen op igen. Og det er bare ned i kælderen. Åh! Og hul der, Molle. Ja, men i hvert fald, tusind tak, de er så med alle sammen. Husk at se med næste gang, så vil jeg færdiggøre min Macerator, hvis den der idiot der, den gider fucking lave noget. Og det var ikke Potter, jeg pegede på. Nej, men ja, indtil næste gang, folkens. Hej, hej.